Og det er ikke til numsen. Det er ikke til numsen. Det er ned til toilettet. Det er ned til toilettet. Det er Lasse. Det er Lasse. Ja, så vil vi bare røve. Så det er ordentligt rundt i hånden. Det skal det Johannes hår og alt det samme. Det er også udlægget i. Nu kommer det. Er du klar? Ja. Jeg er klar. Klam! Fuck! Nej. Papa! Øj, det er ulækkert. Det er helt vådt. Du lavede en hule. Det er ret større, der er helvede til. Ja, bagud. Slik over. Hvidt slik over. Johan. Det er det, de gør, de der smash-burger italiener. De må være helt sejt for i. Du bliver Nick og Jay, du bliver Nick. En unik, hvad? Og så kunne de lige slippe siden. Du har ligesom mulighed. Yeah! Det var så den dåse. Der er mere. Kom her. Kiva. Det gjorde du bare ikke lige vel. Det var så. Ikke noget røre ved. Jeg ved, hvad vi laver. Vi laver pigtails. Nej, vi skal lave skoler bare direkte ned, mand. Vi kan til The Devil. Jeg vil lave det til The Devil. Du får så mange bedre på liv. Get all gangster, man. Vil du låne lidt? Så bliver du nødt til at knuppe dit hår over mig. Så det er godt med dit hår. Prøv lige. Ja, det er ulækkert på kamera. Det er sådan, du er spærmet over hele håret, mand. Det er bedst. Nu er det bedste. Nej. Det skal jo være halvt, så. Han prøver lige lumme med dit hue. Nej. Jo, det er en på. Nej, det er helt. Sådan ligesom de der gære. Ja, nu er den jo helt fucked up våd. Sådan der. Så er det ligesom de der gære. Min hue for helvede! Den er fucked up nu. Nå, skal vi spise konkurrencen? En halv pose. Spis til. Så pauser vi ikke filmen. Har du ikke den anden, der ligger nede i skoven? Så skiver en anden hue. Nej, det er fint det her. Nej! Den var ikke kiffe. Hvad er det? Johan. Jeg får min finger i fast. Nobody's perfect. Det er. Du kan stille og ligger og sover. Vigtigt, hvad der ikke er. Jo, jeg er næsten ikke noget.